Halløj og velkommen til. Dagens video, der klarer vi nogle challenges, og vi spiller bare nogle spil. Får nogle wins, hygger os. Det er jul, vi hygger os, det er godt. Hvis du kan lide, hvad du ser, så må du meget gerne abonnere på kanalen, og eventuelt smide videoen et like. Det vil jeg så pris på. Derudover så må jeg også godt gå ind i itemshoppen og skrive supporter creator kønne. Det vil jeg også blive rigtig glad for. Det støder mig en stor del. Så nyd videoen. Kønne han skrev bare til mig i en sådan klokken 1 nat. Kæft, det er creepy skin, og så var sådan, hvad fanden snakker du? Og så gik jeg lige ind og kiggede, og så var jeg, okay. Oh my god, det er grimt. Det er lort, det er virkelig grimt. Jeg kan hit anything. Han. Nej, den er fisk. Wow, what? Han er inde på mig? Wow, what? Knocked. Nice. Men han løber ned i bunden. Oh my god. Død den anden. Er du sikker? Når er det her? Kan I nå mig herfra? Jeg har ikke rigtig kan nå mig der. Det kunne de godt. Dang it! Jeg så en kommentar med en, der skrev, at det lignede Hillary Clinton på Reddit. Nu kan jeg ikke undsige det overhovedet. Nå, hvor skal vi hen? Det er den nye, der vælger jo. Nej, det er det ikke. Som... Nej! Oh my god. Nej, skal vi lige gå den derhen? Har I ikke godt med Pleasant? Listen? Nej, det skal vi. Det er først nummer 2. Nå. Og der er en lige på mig for søren. Okay, han er lige endelig på mig. Det er ham der. Åh, oh, for satan. Ja. Kønne. Yes, jamen det fik jeg ikke ud af Glenn Lonely. Han firster nu. Tak. Jo, oh, lige på mig. Ja, lige bag mig, ja. Nå, den sidste ring at se. Nice. Vi skal ikke til pladsen lige nu. Jo, det er en meget god pladsenbus det her. Hvad snakker du om? Hvor er du henne? Hvor er du henne? Kig på mappet og se. Hvor du stod henne her. Du skal ikke røre mig, kønne. I'm touching you. Uff. Det rammer jeg den zipline der. Fuck. Det kan du ikke. Kan man? Det kan du ikke, siger jeg. Så går jeg ind og rammer. Selvfølgelig. Selvfølgelig kan man det. Det kan man jo normalt. Det er bare lidt... Ikke lige tænkt lige over det. Han er oven på taget. Ja, prøv at mine sådan ud til mig. Det bliver one. Oh my god. Der var to, den ene og skørte. Er han rigtig god dag lige nu? Kom. Hun tog også pumpen! Har du det godt, Bimsen? Giv mig en ballon. Kan du høre? Hvad? Giv mig en ballon. Jeg skal bare en. Du får 4. Yay! Den var en sted her på bakken. På den her bakken? Der er ikke noget på hytten. I found it. Ja. Du må ikke tage den. Hvorhen? Jeg har faktisk taget den. Ja, på den der... På mit marker. På blå. Lige der. Jeg synes, jeg står. Der var sneen er væk. Lige bag dig. Der er sådan et lille sted, hvor der ikke er noget sne. Åh, det er på... Wow. Hjælp! Jeg er på vej! Hjælp, han står og sprayer min væg! Kom så hurtigt vi kan! Vi er på vej! Åh, du er en bot! Okay, well, så... Det var falsk alarm. Overhovedet ikke, men jeg opdagede ham. Det lyder som om, hvor man er om. Ned for chef. Fint det her. Ned for chef, det er... Roger. Ned for chef, det er... Ned for chef, nå, okay, der. Jeg aner ikke, hvor det er. Jeg ved heller ikke. Nej, jeg forstår ingenting. Nede på shift. Jamen, det er jo... Et eller andet sted. Men... Nå! Vi er huset. Angreb! Tagget 41. Tagget 60 eller sådan noget. Hvordan skal jeg bare lige ansigtet på? Han er død. Der er en trap. Trap, mand. Oh my god, kan du... Han er hvid, ham op på bakken. Han er nok ham op på bakken. Kommer i en quad crasher. Lige ovenover ham på bakken. Kommer også en gliden. Han har ramt på alt skjold, ham. Ham fortsætter glider, ham der lander op på bakken. Han er hvid, ham der... Ham op på bakken, da han er hvid, ham der... Der lander op. Ham er på den anden bakke, nok.
Ham den anden flygter i Han er knocked, ham her. Han har prøvet at flygte. Han er ret bag, han er knocked, ham her knock up. Der var Der er stadig en deagle hen bag os eller sådan noget. Ja, hvor hen? Han er headshotet en gang. Død. Nice. I got you, stand still. Altså, hvis du går ud af rest, så rester det ikke igen. Så må du sidde stille. Så kom, så kom. Jeg vil kun have den ene. Det får du ikke. Jeg har den om Bimsen, så ikke er en mandage. Den kommer du aldrig hen til. Nej, den... Nej. Okay, vi er jo døde her. Altså, hvad okay, hvad fanden har I tænkt jer med det launchpad der? Spørg for den der! Jeg kommer og grab mig. Ja, hej. En's flippet. Jeg knockede en ned. Ja. Han er ikke pistol i spil. En knock. Ja. Jeg hopper altså ned her, for jeg tror, de flyver. En, der lander på os. Det er ham den dårlige op for bakken. Ramt på gangen. Pist flippet. Det prøver jeg også. Jeg blev sniped, hvor var det fra? Nå, der ligger en knocked, og en, der er ramt for 90 skjold. Deagle ikke. Nice. Så kan du lige bruge den der potato aim, som der er imens. Den har jeg ikke. Ah. Jeg kan bruge den der stop. Stop med hvad du har gang i. Stop mocking. Han har regnet forkert. Gør det? Ja, kæmpe. Dang it. Og jeg fik det. Er det rigtigt? Ja, yeah, I see. Ja, yeah, godt ikke? Ja, ja, ja. Jeg lavede en bimse. Jeg lavede en bimse. Jeg lavede en blot. God mand med tukkede. Yes, jeg lavede lige en bimse. Det er bedre end dig. De der aftentimer har taget en kvinde på det. Jeg er rigtig, rigtig uheldig. Yeah. Han er herovre. Han er død. Jeg lavede lidt thunder call. My bad. Shut up! Nej, kønne! Hvad? Skubbede mig af. Hvorfor det? Bimse! Men det skal bag dig af. Jeg har landet lige bag dig. Hvor er jeg bare nede. 91. Jeg har virkelig lyst til at zipline også, selvom jeg ved, at jeg kommer til at dø af det her. Fuck it. Ej, okay, jeg røg igen. Fuck. Nej! Oh my god. Det er nok. Oh, er du det sidste? Okay. Nå. Sgu nogle episke afslutninger, vi får. Det må man sige. Vi er ikke engang klar over, det er det sidste nogen gange. Og der er også en lige under os. Begge to, John Wick. Lige under dig. Men der er også en her vest eller sådan noget. Ja. Oh my god. Oh my god, man. Oh my god. Finisher han. Jeg finisher ikke din mate. Kunt. Oh my god. Han er sådan en typ. Han døde ham. Jeg døde op, ja. Stadig to spillere i hvert fald. Ja, okay. Ja. Hvordan lige lader jeg ham? Op på mig. What the fuck har man ikke tænkt? En nok. Det er 70. Han har meget lidt liv, Saki. Ja, han har ramt en gang til. Nok. Ja, jeg er virkelig low. Jeg ved, at jeg kommer ikke. Bare et andet, så kom væk her bare. Ja, nok. Dang it. Jeg har en portrush. Ja. Okay. Fed. Jeg prøver at komme hen til jer. Rift op på ham, kønne. Vi skal hjælpe ham. Han er helt derovre. Okay. Yes, we are coming. Lige foran ham. Ude af havelågen.
Hello. Nice. Han danser ikke. Han er nok. Nice. Oh, for saving. Tænk stort. Kan du lige lade være med det der? En, der launcher noget mod dig. Han er nok. Han havde ikke meget HP. Han skulle bare væk. Han ramte 14. Så det ind i et andet hold. En nok. Sidste er tilbage i dagen. Bøster ham lige. Håber han ud af træet. Fælder sig det dumme træ der. Wow, jeg har laser. Nu er sko. Dang it. Jeg kommer også til nu sko. Dang it. Han har mig. Han har så lidt liv, han prøver at heal. Yeet. Han er inde i boksen. Dang it. Jeg overvede ikke, jeg ville med at bygge jo. Jeg havde ikke glemt. Kan det da være lige meget? Ja. Oh my god. Nej, 1 HP. Ikke først. I'm coming. 1 HP. Nej, lad dem være. Nej. Nej. Åbn lige kisen først. Det gør jeg lægger en medkit i. Nå ja. Nice kaldet. NP. Så det er ham. Det var godt nok en kaotisk fight. Ja, der var så mange. Så har han lidt virkelig en interrupt. Ja. Oh shit. Okay, der er fest nedenunder. Det lyder sådan, ja. Kom ud derfra. Kom ud med hænderne op eller bukserne ned. Jeg gør lige sådan nede. En ramt 116. To ramt 116. En nok. Ja, de bliver bare dunket i alle her. En død. Men et hjørne, de kan være i. Go, sorry. Like, come on. Hey, man up. Jeg kommer måske til at ramme mig selv i... Der ligger en chok-chok, her, Saki. Yes. Jeg kommer muligvis til at ramme mig selv med en rocket også. Men jeg fik ham. En klassisk kønne. Ja, det er hende. Der er en sniper for et stykke trick, ikke? Jeg har launchpadder lige her. Ja. Sniper hen vest fra. Hen ved... Jeg tror, du har fået en trap. Han er død. Han er død. Nice. Hopper lige ud på mig. Nej! Du er der, Blød. Blød. Ramle 60. Han er siddet i år, men ikke nogen traps eller noget. En af dem for flyet er nok. Han. Hvor han prøver at blive for. Okay. Ham der er 5, som det er. Nej. Nok. Han er død. Sidst så sidder jeg lige inde i Soccer Stadium. Han er lige gået ind der. Okay. Manus ud her også. Jo. Ja. Der er en gentil zone. Han har ramt 110. Lige nede under her. Den her. Udenfor eller indenfor? Indenfor. Der er ikke flere sniperskud. Jeg var en pickaxe. Jeg har virkelig lyst. Jo, jo, no. Nej, okay, well, jeg kunne pickaxe her. Nu er det fanget mig, der mister der. Oh my god. Han kan ikke komme ud derfra, han skal pickaxe ud eller andet. Bare vent ud. Yes. Sådan kan man også gøre. Lige her. Fundet! Yes.